Hey guys, pak med mig til en sleepover hos min bedste veninde. Okay, så jeg skal have den her make-up-taske i munden, og så skal jeg have en bronzer, den her eyepatches, den her pink blø, nogle dagscreme, og lige en fugtighedsmaske, en blush, min absolut yndlingshårolje, en powder, en lip balm, og min lip liner, min mascara, concealer, of course, min øjenlåg, så skal jeg have den her, sunscreen. I look at the snappy on this. Okay. Who cares about that? Charlotte Tilbury lip plumper. Face blur. Så skal jeg have mine hårting. Okay, så skal jeg have en unicorn clothings, en hårbørste, min Big Ass Fresh gel, min hårspray, og en sleek børste. Okay, så nu kommer vi til tøj. Hvor jeg skal have en helt normal hvid t-shirt på med avocadoer bagpå. Nogle jeans. Og så, fordi jeg skal sove i noget, fordi jeg så er en virkelig grim net. Okay, så kommer vi til dufte. Hvor at jeg tænker, at jeg tager min Miss Dior med. Og min deodorant med. Så har jeg pakket alle mine ting til min sleepover. Den her kæmpe IKEA-pose lige hernede. Wow, der er mange ting. Sådan helt fucking ærligt. Der er så mange ting.